Uha. Jeg er helt sikker på, om det er der, som det skal være, men også som sagt, at der er ikke godt igen. Jeg gør det simpelthen alligevel. Det er altså en mand, der ikke får noget ud af folk op i en livet. Så skal det være godt til. Ja, for det er meget godt det. Og det er meget roligt. Så har vi lige en safety car, bare man sidder klar til. Og til, hvis det skulle gå fint med det her, det går fint med det, håber vi ikke er. Farmand, han er der. Så bare roligt af.